Og så bare lige ud, lige ud, lige ud. Det, du så på filmstumpen her, det var forskere på polarekspedition til Arktis. Og det, du så, det var, at de havde ingeniørstuderende med. De her studerende har nemlig bygget en undervandsrobot, der kan affotografere og 3D-scanne et isbjerg i fuld størrelse under havets overflade. Det er deres robot, jeg står med her. Deres historie er interessant, fordi de skabte et videnskabeligt gennembrud. For første gang nogensinde er det nu muligt for forskere at se, hvad der egentlig sker med vores isbjerge på den nordlige halvkugle, når de smelter. Og der har de en vigtig nøgle til at forstå den globale opvarmning. Velkommen til AU Engineering. I den næste halve time skal du med ud i alle hjørnerne af ingeniøruddannelserne og opleve, hvordan studerende arbejder med teknologi, der forandrer verden. Du vil forstå, hvordan ingeniører bruger deres viden til at løse nogle af vores tids største udfordringer inden for sundhed og bæredygtighed. Og du vil se en række eksempler på, hvordan vores studerende i fællesskab tager deres viden med ud fra universitetet og ind i virkeligheden med fokus på at skabe det gode liv for andre mennesker. Deres studievalg har betydning også for andre end dem selv. Den første, du skal møde, det er Niklas. Niklas' projekt startede med en god idé, han gik og tumlede med. Kunne man opfinde en elektrisk strømpe, der kan forhindre muskeltab hos sengeliggende? Han drøftede det med sin underviser, og sammen med en studiekammerat gik han så i gang. De endte med en færdig prototype på en strømpe, og de afleverede deres projekt her i januar. Kort tid efter der udviklede coronapandemien sig, og der kom overfyldte hospitalsafdelinger over det meste af verden. I dag er der derfor virkelig efterspørgsel på Niklas' strømpe, og den er faktisk allerede sat i produktion. Den virker ved at sende en nøje beregnet strøm ind igennem huden, som får musklerne til at trække sig sammen på en hensigtsmæssig måde, og det ser ud til, at den kan forhindre muskeltab med næsten 100%. Det betyder, at intensivpatienterne med corona kan komme ud af hospitalssengen i nogenlunde samme stand, som de kom ind, og dermed slippe for langvarige genoptræningsforløb. I øjeblikket der er lægerne i fuld gang med at teste strømpen på covid-19-patienter indlagt på Aarhus Universitetshospital. Sofie arbejder med noget helt andet, nemlig EEG. Det hun gør, det er at måle den elektriske aktivitet mellem neuronerne i hjernen gennem en lille computer i øret. Det er ren fysik og matematik, hun beskæftiger sig med, men det giver faktisk mulighed for at aflæse simple tanker og følelser. Her er hun med i et projekt sammen med søvnklinikken på Aarhus Universitetshospital, og hun hjælper lægerne der med at finde ud af, hvor det er, der kluder i hjernen, når vi ikke kan sove. Therese på billedet her har været i praktik hos virksomheden Vitrolife. De laver udstyr til fertilitetsklinikker over hele verden. Det, hun har arbejdet med, det er at optimere den inkubationsmaskine, hvor æggene fra en kvinde placeres, når de er i den tidlige delingsfase uden for livmoren. Hun har udviklet en metode, der gør det muligt at indstille kameraet i den her inkubationsmaskine mere præcist, og dermed så er hun med til at gøre chancerne større for, at der i sidste ende kommer et lille ønskebarn til verden. Patrick arbejder på vores store pilotanlæg for biomasse ude i Foulum. Han er i gang med at se, hvad man kan få ud af slammet fra vores spildevand. Og det er ikke småting. Han laver olie, blandt andet, der er så potent, at den faktisk ville kunne bruges til flybrændstof. Billedet her viser Jakob og Martin, og det er historien om to studerende, der pludselig får en enorm indflydelse på, hvordan man kan monitorere klimaforandringer. I 2015 der offentliggjorde to danske biologer resultaterne af historiens mest omfattende insektstudie. De havde registreret mere end 250.000 individer af natsværmer i en lysfælde på taget af Zoologisk Museum i København. Og nyheden den gik verden rundt. Forskerne havde dræbt insekterne i lysfælden med en giftig væske,
og så havde de studeret dem et for et under lup i deres laboratorie. Det har taget dem 18 år. 18 år, prøv at tænke på det. Vi taler altså om en uhyggelig tidskrævende og højt specialiseret teleopgave, og også en vigtig teleopgave, for natsværmer, det er vores tydeligste tidlige markør på klimaforandringer. Martin og Jakob, de hørte om det her store insektstudie og kiggede på hinanden og tænkte, det der, det kan vi nok godt gøre smartere. Så de byggede en intelligent tællemaskine. Den står nu i Aarhus på deres undervisers altan og tæller natsværmer, der flyver forbi. Så det arbejde, biologerne havde taget 18 år om, det kan de nu faktisk gøre automatisk og helt uden fejl. Det lyder simpelt, men det har været en stor ingeniørmæssig udfordring at få en computer til at skelne natsværmer fra andre insekter og kun tælle et insekt med en enkelt gang, hvis det flyver frem og tilbage. I den nordvestlige del af Tanzania, der ligger flygtningelejren Nyangusu. Her bor 150.000 mennesker på flugt fra nabolandene DR Congo og Burundi. Før havde de her flygtninge begrænsede muligheder for at få vand. De havde godt nok nogle brønde, men de var drevet af store dieselgeneratorer. Dieselolie er, som du sikkert ved, forurenende og også rigtig dyrt, hvis man er flygtning i Afrika. Nu er der ikke problemer med vandforsyning mere, for Tobias har været i ingeniørpraktik i lejren. Sammen med sine gode kollegaer fra Grundfos Foundation, der har han etableret et forsyningsanlæg, der drives af solceller og dermed solens energi. 150.000 mennesker får nu rent vand. Det er bare for at illustrere, at det der med, at ingeniører gør en forskel, det kan blive meget konkret. Det her er et projekt, som nogle af vores studerende laver i samarbejde med forskere. Det handler om pandaer, nærmere bestemt pandaers ekskrementer. En panda spiser ca. 10 kilo bambus om dagen, og bambus er noget af det mest kradsbørstige plantemateriale i naturen. Det er ekstremt ligninholdigt og svært at nedbryde, men alligevel så tager det kun bjørnen mellem 5 og 12 timer at fordøje. Det er imponerende, og det vil ingeniører gerne lære af, for de vil nemlig omdanne græs og halm og affald til biobrændsel. Og derfor så er det meget spændende for dem at studere mikroberne i pandaernes tarmsystem. Det du ser her, det kan meget vel tænkes at være fremtidens landbrug. Vi befinder os ikke på en mark i Jylland, men i et højteknologisk væksthus på Vesterbro i København i virksomheden Next Food. Det du ser er økologiske grøntsager, som vokser i lag, uden jord og uden sollys og næsten uden vand. Og hvorfor er det nu vigtigt? I dag går 70% af klodens samlede vandforbrug til landbruget, som dækker 11% af klodens frugtbare arealer. Samtidig så vokser befolkningen, det har du sikkert hørt om, og det betyder, at vi i de næste 40 år skal producere lige så meget mad, som vi har gjort i de seneste 8.000 år, hvis vi stiller det op på den måde. Det er en af vores tids største udfordringer, når vi taler om bæredygtighed. Så ideen med etagelandbrug er smart. På den måde så kan man flytte fødevareproduktionen ind i byerne på meget lidt plads og minimere behovet for transport. Men det er selvfølgelig svært. Hver eneste plante skal overvåges, hvis der skal komme mad ud af det. De vokser i et lukket system, hvor rødderne hænger frit i luften og får næring af meget nøjagtige mængder af gennemstrømmende vand. Det kræver nærmest én mand til én plante, men det kan komme til at se anderledes ud. For i samarbejde med virksomheden har to af vores dygtige studerende bygget en drone, som kan flyve rundt og overvåge planternes vækst i realtid og sende besked til vandingssystemerne om deres specifikke behov. Dittes historie er speciel. Hun blev optaget på designuddannelsen og var godt i gang der, da hun begyndte at interessere sig for bæredygtighed. Og så er det sådan, at tekstilbranchen er den mest forurenende industri i verden, lige efter olieindustrien, og hun begyndte derfor at have svært ved at se sig selv der. Nu har hun kastet sig over en ingeniøruddannelse, og ved siden af startede virksomheden Textile Change sammen med 2 studiekammerater. De har udviklet en metode, der gør det muligt at opløse fibre i vores tøj, så de kan genbruges. Så i stedet for, at vi tager nye landbrugsarealer i brug til at dyrke bomuld, og i stedet for, at vi fælder vores træer
til at fremstille viskose, og i stedet for at vi bruger flere fossile brændsler til at lave mere polyester, så kan vi nu begynde at bruge de bjerge af tekstilaffald, vi i dag deponerer eller afbrænder. Det er en helt ny teknologi, og det kan blive rigtig stort for de studerende rent forretningsmæssigt. Signe har været i praktik i en dansk virksomhed, der hedder SolarSacks. De laver poser, man kan fylde med vand, og ved hjælp af en forholdsvis simpel biologisk proces, der involverer solens UVA og UVB-stråler, så kan man slå bakterier ihjel. Princippet hedder solpasteurisering, og Signe har arbejdet med at optimere vandrensningsprocessen i posen. Posen gør det nemt for den afrikanske landbefolkning at få adgang til vand, og det løser samtidig et voksende problem med træfældning i Afrika for at få brænde til at koge det forurenede vand. Det her er Ali, og han arbejder sammen med virksomheden Nordisk Tang. Der findes mere end 8.000 forskellige tangarter, og fælles for dem er, at de er spækket med vitaminer, mineraler og proteiner, der sundhedsmæssigt med længder overgår almindelige grøntsager dyrket på land. Desværre er det meste tang både uspiseligt og svært fordøjeligt i rå form, så derfor har Ali arbejdet med at udvikle en fermenteringsmetode, der kan nedbryde tangens cellestruktur, så næringsstofferne kan optages i kroppen. Sandra har lavet sit projekt i samarbejde med Arla Foods. Sammen med sine studiekammerater, der bruger hun rester fra mælkeproduktionen til at udvikle et kosttilskud, der kan inducere en dybere søvn hos mennesker, der har problemer med at sove. Her er Rasmus og Emil. Det er også et par studerende, som har startet en virksomhed. De har opfundet en maskine, der kan sortere blødt plast fra hårdt plast, og det vil vi gerne. For jo mere af det hårde plast, vi kan genbruge, jo mere sparer vi på råolie og dermed på udledning af CO2 til atmosfæren. Sofie kom nærmest direkte fra gymnasiet og ind på det her projekt, hvor forskere og studerende i fællesskab arbejder med at udvikle en simpel og billig membran. Den er lavet af nogle særlige coatede nanopartikler, og den kan bruges til at opsnappe CO2 og andre gaspartikler fra skorstensrøg. Målet er, at den skal bruges til at mindske industriens forurening. Når du engang skal være boligejer, så kan det meget vel tænkes, at dit hus er bygget af det her. En ny slags mursten, kunne man kalde det. Den ser rimelig bæredygtig ud, og det er den også, for den er lavet af rodnettet fra en skovsvamp. Sammen med ingeniører fra erhvervslivet har de her studerende dyrket svampen i laboratoriet og tørret dem i nogle firkantede forme og fundet frem til en slags opskrift, hvor man kan opnå gode statiske egenskaber til byggeri. Nikolaj, han arbejder sammen med Dansk Center for Partikelterapi på Aarhus Universitets Hospital. Det er toppen af poppen i verden, når man taler om strålebehandling af kræft. Og hvad laver en ingeniørstuderende der? Jo, han udvikler den IT-styring, der skal til for at skabe det magnetfelt, som får strålerne til at ramme kræftsvulsten og ikke det raske væv på patienterne. Her er Marie. Hun er en tur i skoven for at samle jordprøver, og hun er på jagt efter nye typer af antibiotika, der kan løse verdens problemer med resistente bakterier. WHO anslår, at bakterieresistens om 20 år vil koste flere menneskeliv end kræft, hvis vi ikke gør noget ved det nu. Ideen med det her projekt, som Marie arbejder med, det er at tage mikroskopbilleder af bakterierne og samle dem i en stor database. Ved hjælp af kunstig intelligens, så kan en computer udpege de mest interessante kolonier af bakterier. Så du kan måske se for dig, hvordan computerteknologien ændrer mulighederne for ingeniørerne, også inden for det bioteknologiske område. Hvis Marie har en petriskål og sætter sig ned og kigger på den, kan hun godt kende forskel på de enkelte bakterier. Men hvis hun skal igennem 20.000 petriskåle, kan hun så sammenligne en bakterietype fra den første petriskål med nummer 15.000 i rækken eller 16.000, og kan hun finde en interessant kobling? Det er selvfølgelig ikke menneskeligt muligt, men computeren har i de seneste år virkelig sat bioteknologien i kog. Det her var det sidste eksempel, jeg havde valgt at vise dig. Tak fordi du så med, og husk at du altid kan kontakte vores studievejleder, hvis du er i tvivl om dit studievalg.